Hej, hvad så vloggen? Klokken er lige nu 2 om natten, 2:30 faktisk. Og det er den 27. juni, hvor jeg skal afsted her senere i dag. Fordi at lige nu så er Roskilde Festival fuld i gang, og jeg har været på Tinderbox i går. Der er den her ude, hvor jeg var sammen med Jojo, og det var sindssygt arrangement. Fucking lækkert. Og jeg kom der i alt for meget festivalstemning. Jojo, han skal faktisk også spille til sådan noget mindre pop-up noget til Roskilde. Men jamen, jeg har besluttet mig for, at jeg skal afsted. Fordi for det første, billetterne er fucking billige, så de er mega nemme at få fat i, og jeg har købt en billet i dag til 1000 kroner til hele ugen. Mega lækkert. Det er første gang på Roskilde, første gang på rigtig festival, hvor jeg skal overnatte og sådan noget der. Vi kører hele festivalstemning. Så jeg har en kæmpe pakkeliste her. Jeg skal have bærbar med, jeg skal have strømkabel med til bærbar, jeg skal måske have router med. Og så har jeg lige hentet nogle ekstra ting, som jeg tænkte, der var sjovt at tage med. Og lige en masse grej, jeg lægger over, fordi jeg skulle tømme min antiselfie taske. By the way, jeg kørte noget tilbud her for noget tid siden. Det er faktisk slut nu, men på 30% en valg antiselfie. Det tænker jeg også, vi gør det video her. Hvis I bruger koden festival, så kan I nemlig spare 30% de næste 3 døgn. Så skynd jer ind og køb en antiselfie. Jeg er bare i seng nu. Jeg skal op i morgen tidlig klokken cirka 9. Har sat alarm til i hvert fald. Og så skal jeg streame. Det er også den her vlog, den bliver måske lige lidt mystisk at starte med, fordi jeg skal nemlig streame, når jeg kører derover. Så jeg prøver så vidt muligt at opdatere her i vloggen. Men det bliver lidt svært i forhold til det, til at jeg streamer i morgen. Så bær over med mig, at jeg ikke lige får opdateret der. Men jeg skal komme i seng, og så er det en dag i morgen. Det er om morgenen nu. Men prøv lige at tjekke den kasse her, mand. Hvorfor fanden er den så stor? Ja, altså jeg regnede, jeg vidste godt, at det var en powerbank, så selvfølgelig skulle den da have en vis størrelse, ikke? Sammenlignet med den anden powerbank, jeg har, så den er 20 gange større. Men jeg føler ikke, den burde være så meget større. Men nu får vi at se. Shit, mand. Er du så færdig? Godt, skal vi lige tage en rundtur i forhold til, hvad den kan? Foran her, der har den for det første, den har display. Det kan være, kan vi. Den er på 31% nu. Men du kan lade med 100 watt USB-C her og 100 watt USB-C her. Det er dem, man bruger til mange MacBooks fx. Så du kan lade det MacBook. Så er der så normal USB-A her, og så er der sådan nogen, der har lidt mere strøm igennem. Og så på bagsiden her, det er jo her, det bliver interessant. Fordi her har vi nemlig 4 full-size jævnstrøm, er det her? AC i hvert fald. Og her, hvad fanden er det? Det må være 12 volt, så du kan bare bruge din 12 volt ting. Så lad os nu sige, du har sådan en, jeg overvejer lidt at købe en kølertask, som man ligesom har i bilen normalt. Men det lader så være med, for den koster sikkert det samme som den skab der på Roskilde, og så fylder den også meget. Så fuck det, plus den bruger også meget strøm. Og hvad er det her så? Er det... Det er der, hvor man lader. Okay, og så slow og custom, det er så hvis man har den til at stå natten over, men vi vil gerne have ladet den hurtigt op nu. Det var sygt det her, nu har jeg lige sat den til ladning, ikke op? Så man kan se her, hvor meget strøm den lader med. Det er det, så lang tid den tager for at lade op. Og så det der, det er procenterne. Output watts, så kan man jo se, hvor meget strøm tingene tager. Så hvis du lader her, og du har for eksempel toastjern og sådan noget til, hvilket er det, der er planen, jeg skal tage mit toastjern og kogekande med. Fordi det kan jeg jo bruge, når jeg har den her. Glæder mig, altså det bliver så drenge at være på festival med den her. Da jeg så fået at vide, hvad udsigten bliver helt smadret, så kommer til at regne. Når jeg ser den vlog, så har jeg nok fået at vide, hvordan Roskilde det gik. Fuck, den er stor, mand, det mener jeg. Og kæft, det er drengerøv. Men se, den lader med omkring lige over 1 kilowatt. Så teoretisk set, hvis man skal bruge matematik her engang, den har 2 kilowatt-timer. Så den skal cirka lade med det der i lige under 2 timer, for at blive ladt fuldt op, hvis den var på 0% selvfølgelig. Men nu er den så på det der. Men den kan endda se, hvor mange hertz stikkontakten er og sådan der. Den er fandme, hold kæft, det er smart. Der er vist også en app der til, så man virkelig sådan kan monitor shit. Der er også et eller andet på siden her. Extra battery. Nå, det er hvis man vil, okay, det er nok de der ekstra kabler, det er til. Det er hvis du gerne vil udvide den her, så du bare kan bruge den lidt som sådan en control center. Men så kan man nemlig sådan stack flere af dem sammen. Men nu har jeg allerede brugt rigtig mange penge på den her, så jeg skal ikke bede dem så meget mere. Hvad så Roskilde-vloggen? Jeg streamer lige nu. Jeg har lige været i Harald Skrald og fået det allersidste, jeg skulle bede om, fordi jeg har købt alt det, jeg skulle. Jeg har fået købt et telt. Jeg har fået købt en luftmadras i Jysk med motor, og den kan jeg jo bruge, fordi jeg har omega stort batteri der. Og så har jeg fået pakket pulten i den nye Pioneer-case der, og så har jeg fået stativ med også til den. Og så har jeg kæmpe task med og soundbox, alt det der fisk der, som jeg også så tidligere. Og så har jeg lige købt en presenning, fordi det kan man lægge over, for så der ikke kommer alt for meget regn på, hvis der nu begynder at blive mega meget regnvejr. Så det er fucking lækkert, og jeg skal til Roskilde nu, og vi har en god 4 timers køretur foran os, tror jeg. Lad os komme til Roskilde. Så vi er ankommet til Roskilde, og vi har lige Willum med. Og pt. Så regner der fucking meget og tordner. Så jeg går rimelig stærkt ud fra, at jeg ikke kommer ind og sover i telt i aften. Hello MTV, welcome to my crib. Jeg har fået pustet luksusmadrassen op med hjælp af min kæmpe powerbank. Det bliver godt det her. Kæmpe glæder mig. Jeg skal i gang med at drikke. Vi er på vej et eller andet sted hen, jeg skal have mad, fordi jeg ikke har fået noget mad siden frokost. Får lige en sommersby. Ja, ja. Godt blæst klokken 1 om natten. Men vi skal hen og være spændende et eller andet godt sted. Jeg lover, der er så meget barbecue sauce, den er jeg ikke engang kan se mit eget fornavn. Jeg lader dem skygge. Ej! Hvorfor kan du gøre alt? Ej, den er god. Det er den. Tak for det. Bæsk! Men det var det for den første dag her på Roskilde. Jeg synes satme, den har været succesfuld. Drenge!
Jeg har ikke fået tøj på. Jeg får et glas vand engang. Jeg håber, det er det, jeg skal drikke. Ja, det er drikkevand, det håber jeg. I hvert fald godmorgen. Jeg skal finde mit håndklæde engang under sammenbuksen. Og så skal jeg finde på underbukser. Og så skal jeg have et bad. Det skal jeg lige finde ud af, hvordan det fungerer. Fordi jeg har hørt, at man kun kan få kold bad. Men jeg vil gerne betale for varmt, hvis det er muligt. Lad os se, hvad dagen bringer. Jeg håber fandme, vi skal over på Camp Safari, og så bare yes. Ja. Jeg har mødt prinsessen. Hvordan har vi det i dag? Jeg er okay kørende. Fået min, det er jo sindssygt at være forældre og komme herned for 7 timer, det er jo fuldstændig vanvittigt. Du har overdoset på søvn. Ja, ja, det er sindssygt. Normalt er jeg vant til sådan, du ved, 8 timer med 5 afbrydelser, ikke? Ja. Så 7 sammenhængende, det er sindssygt. Ja, der kan godt være et par sammenbokser, der også lige vækker en. Ja, ja. Ej, det er ikke så slemt, det er hvor vi ligger. Du må lige komme og få lidt chefs toast. Vi skal ud og købe toast nu her. Sådan. Og så har vi toastmaskinen med, det er altså next level. Der er den unge model, men 20 kilo batteri har vi med. Ja, det der telt, jeg bor i, der er jo der er strøm i teltet. Så der, bare, der ligger bare, hvad hedder sådan noget. Hvordan er det det? Så Roskilde har trukket til, så der ligger sådan en forlængere ledning. Og sygt nok er det derovre, ja. Der ligger sådan en stikdås, ja. Fandt med 100. Jeg har fået sat op vores toastjern, vores buffetbord her med noget Red Bull. Og så powerbanken der. Den suger omkring 700 watt, den der. Så vi kan køre en time med den cirka, inden selve powerbanken skal oplades igen. Ja, vloggen. Jeg er helt bas lige nu. Klokken er cirka 1 om natten. Jeg skal lige dobbelttjekke, om jeg låser min bil. Jeg har lige været i gang med at holde... Jeg har lige pakket bilen en gang med alt, der havde udstyr, fordi... Jeg er lige i gang med at holde den her totalt i orden. Stod med bullen i et telt, havde det fucking fedt. Der er folk, der begynder at spille alkohol og sådan noget, ikke udover... Der var lidt dryp på selve den der taske, jeg har pulten i. Det må man jo forvente, ikke? Men man bliver lidt irriteret over det. Men så er der en eller anden, der bare har nakket et af mit soundbox-batterier. Og det kan man nok lidt forvente på fucking Roskilde. Men jeg er sådan lidt, okay, hvis folk har fucking lange fingre, så fucking anti. Så det er fucking ærgerligt, vi er nødt til at slutte det lidt tidligt, men vi er nødt lige at få 20-30 minutter med smæk på, men ellers så, ja. Nu er pakket bilen, så må vi se, hvad der skal ske i morgen. Godmorgen. Godmorgen. Mig og James, vi lige har fået taget bad en gang. Og skulle lidt nedenpå efter det, der skete i går, men fuck det. Vi har en pakke hamburg, vi har en sidste pakke ost. Har vi lige 4 øl, appelsinjuice og sådan noget toast. Så det er sådan en god morgenmadspakke her på festivalen. Så men vi sætter os over til de andre derovre, som vi er blevet lidt venner med. Nabokamp, og så kan vi bare sidde og hygge der, tror jeg, nogle timer. Skal vi lige have en ølbog med MC? Du, hvad laver du også? Du begynder at... Nej. Hun er en chatpisser, Skal vi også lige have en fællesbong? Jamen, jeg er ikke så vildt, at de har sådan plastikbøger. Det er sgu da også plastik, det der. Jeg er ikke så med de her strømme. Altså, jamen er hårdt stejf. Yes, vandt du? Fucking Sara vandt over dig. Nej, det er ikke det. Ja, jeg føler, det er en omkamp, du vandt. Han er tilbage, jo. Hvad? Det var rigtig sjovt. Ja, bro, jeg synes, at jeg er fucking ædru. Jeg er så klar for at snæve senere, men bro, jeg er altså ædru. Men det kommer jo. Jeg er kanon stiv. Vi har været ved campen. Vi skal over høre noget post med nogen nu. Og det er fandme hundar. Yo, det er hårdt tænkt at brille. Totalt i orden tænkt at brille. Godmorgen, vloggen. Jeg skulle nemlig baske efter i går. Jeg var nej i gymmes. Tak i går. Ja, jeg er helt frisket. Ja, jeg tror, jeg fik sådan en solstik i går eller andet, så jeg bare var rigtig færdig. Jeg fandt mig også blevet solbrændt, mand. Jeg er nødt til at komme igen i dag, for jeg fik overvist en pige om, at det var en god idé at sove sammen med mig. Men det vil hun først gøre i dag, fordi hun ville lige se, om jo det var, om jeg kunne vente. Det kunne jeg ikke klokken 3 i går. Så jeg sendte hende hjem med dårlig samvittighed. Jeg har lige været på besøg hos min farmor, fordi hun bor her over Sjælland. Så jeg har lige været hjemme ved hende, og så har vi været og spise noget frokost i dag, sådan noget sen frokost. Og så har jeg bare hygget mig med det. Klokken er 20.17, når jeg når frem og spørger. Du er lige været klokken 22. Fuck, jeg glæder mig. Hvor er det, jeg elsker en? Husk, at man er i teltet.
Jeg har lige været i bad, og jeg er i gang med at få pakket hele skidtet her. Det er godt nok overskueligt, synes jeg. Uoverskueligt, tror jeg. Jeg lå, jeg blev bange. Så er der bare bilen, der er kørt over et eller andet. Holy shit. Det dårlige vejr fortsætter sgu på Roskilde. Vi har haft et par dage med god solskin, men nu er klokken snart 19. I hvert fald skal jeg til at finde de andre nu, tror jeg. Fordi jeg skal i hvert fald ikke stå alene til den Tyler The Creator-koncert. Fordi hold kæft, mand, det her det har jeg set frem til. Jeg vil så gerne se en Tyler-koncert, lige siden jeg var fucking 15-16. Nu er jeg ikke lige så meget Tyler-fan, som jeg har været. Men jeg synes stadig, at det han laver, det er fucking fedt. Og det, jeg tror, det bliver den potentielt set bedste koncert på hele Roskilde. Alright, jeg har ikke været strømme på mit kamera, bare det. Jeg er egentlig ikke lige for. Men vi har lige været i sådan en vintage-butik. Jeg har lige fået nogle nye pants. Mega lækkert. James har næsten nogenlunde de samme. Nogle denim bukser, fucking lækkert. Men gav 220 for ham, faktisk mega god pris. Men Thomas Helmi, han spiller lige nu. Fucking ind. Der regner pisse meget, men vi skal ind i en mosh-pit. Ikke Thomas Helmi. Han er Tyler. Det glæder mig fucking meget til. Kæft, det skal jeg bede om. Og der er mega god plads herovre. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke stod herovre før. Scenen, den er lige deroppe. Man kan sagtens se, hvad der sker derfra. Jeg stod hele vejen ned i bunden, da jeg går til Dua Lipa. Mega dumt. Lille update fra projekt Gode Plads til Tyler. Vi står lige ved lige på den anden side af pitten. Vi er sned os ind. Fuck lækkert. Jeg glæder mig så meget. Fuck, det bliver godt. But for those who don't know what song is next, I advise you to put your phone in your pocket right now. Okay. You exist behind my eyelids. My eyelids, I don't wanna wake up. You make my earthquake. Alright, jeg er færdig med Tyler-koncerten. Nu er det lidt tid efter. Jeg er kampsvedt under den. Hold kæft, det var noget af det fedeste nogensinde. Jeg har været stor tilhænger og fan af Tyler, siden jeg var sådan noget 14-15. Så der virkelig var godt op at køre over det der Flowerboy-album nu engang. Så ved jeg ikke, om der er nogen, der kan huske. Hvis I er helt OG, sikkert huske de tider med Tyler, Flowerboy-tøj og golftøj dengang. Men ja, jeg er sgu ikke mere strøm på kamera, så derfor vlogger jeg lige fra telefonen. Jeg håber, det er fint. Men jeg tror faktisk, det var alt. Vidt Roskilde. I morgen der skal til et event over i København, og det vil jeg sgu bare chille med, og så det sammen med nogle andre YouTubere og creator og sådan noget der. Så jeg kommer ikke til at vlogge det desværre, men jeg håber fuck meget, I nåede den her Roskilde-vlog her. Fordi hold kæft, jeg har haft det sjovt, men det har været en vanvittig uge, og jeg mødte så mange af jer. Og jeg har haft det så sjovt, og jeg har drukket så mange øl, og jeg har haft så mange tøvermænd. Og alle sammen kulmineret i en fucking vlog. Jeg fucking elsker mit arbejde. Fuck dig, og vi ses. Ja tak.